Pepsi klokken 9 om morgenen. Mm. Godmorgen. I dag der har jeg givet mig selv en lille udfordring. Fordi i dag er det eneste, jeg må spise. Eller faktisk, de næste 24 timer er det eneste, jeg må spise. Taco Bell. Jeg elsker Taco Bell. Det smager virkelig godt. Men klokken er 9 om morgenen lige nu. Og det er sgu ikke lige, altså, fordi jeg har lyst til at spise en taco. Så jeg ved ikke rigtig, hvad de har på menuen. Men det finder vi ud af, fordi Taco Bell ligger faktisk lige her bag os. Så jeg tænker bare, at det er tid til noget morgenmad. Og så ser vi, hvordan det går at spise Taco Bell i 24 timer. Jeg aner ikke, hvad jeg går ind til. Det er noget, der står sådan, spise sushi i 24 timer. Okay, fedt nok, det vil jeg sgu gerne. Lad os gå hen og kigge på sagerne. Jeg ved ikke, om de har morgenmadsmenu eller sådan noget. Det kan det godt være. Altså, det er USA, det fag. Hi, welcome to Taco Bell. Okay, de har morgenmadsmenu. Det kan være, jeg skal prøve det. Okay, I think I'm ready. Bacon, sausage or steak? Bacon. Can I get a Coke? Thank you. Fy for satan, hvem drikker cola kl. 9 i morgen? Okay, jeg er panikket. Okay, lad os lige holde og kigge på, hvad fuck jeg har købt. Okay, så jeg har bestilt en cola. Ja, det er en Pepsi, undskyld. Det er en Pepsi. Og jeg, sådan, jeg anede bare ikke, hvad man skulle bestille om morgenen, for jeg ville have sagt vand, men så var jeg sådan, er det ikke bare underligt at sige vand her, og de kan man sikkert poste vand, som smager klor. Altså, det kan man vel godt drikke om morgenen. Pepsi kl. 9 om morgenen. Mm. Det smager sgu. Det smager sgu godt. Så har jeg bestilt en quesadilla. Jeg kommer bare sådan her. Lækker lille indpakning. Kan man bare hive det fra hinanden. Så er der sgu morgenmad, hva'? Det er sådan en lille quesadilla. Det er jo ost og bacon. Mm. Det er sgu meget godt. Der er æg i. Nå. Ej, det er sådan en rigtig morgenmads quesadilla. Æg, bacon, cheddarost og normal ost, tror jeg, det er det, der er i. Og det er bare lige Los Eggers og Los Bacon og sådan noget andet. Hej. Hvad er så folk faktisk spiser det her til morgenmad? Ej, hyggeligt ikke. Det smager okay. Til gengæld, deres tacos er så gode. Så dem glæder mig til. Det bliver frokost. Altså cola til morgenmad er faktisk overraskende godt. Ej, hvad har jeg fået her også? Og så vil jeg også en hash brown, eller hvad? Mm. Altså 35 kroner for morgenmad. Not bad. Nu kører vi hjem. Og så til frokost, der skal jeg mødes med Karoline, hende for arbejde. Selvfølgelig skal vi have taco til frokost sammen. Jeg tænker, vi skal have tacos og burritos til frokost, tror jeg. Vi skal gerne selvfølgelig have taco bell. Jeg glæder mig faktisk, fordi jeg ved, du ved ikke engang, hvad jeg fik til morgenmad. Nej, jeg fik en quesadilla, og indeni var der æg og bacon. Den morgenmads quesadilla. Nej. Men det var faktisk okay. Jeg kunne virkelig, virkelig godt nogle tacos, fordi de er ret lette. Ja. Og især er der også en god salat i, ja. Og sådan, de er faktisk det er fucking gode. Doritos Locos Tacos. Præcis. Nacho cheese. Nacho cheese. Yeah. Oh Supreme. My fucking god. To an party pack. Hi, we're just gonna take a second to figure out what we want. Thank you. She has a grande nachos box. Do you put it? Thank you. Den Baja Blast. Want to smell? Nej, det er. Hot sauce? Hot sauce, just the mild. Men det er for sjovt. Hvad er det for sjovt? Jeg skal nikke tjekke sangen. Så er hot sauce. Det her, hvad er det her for noget? Det var nachos. Med kylling. Med kylling. Og det er sådan rigtig snask. Skal vi lige tage en lille taste? Rigtig snask, snask. Det er meget snask. Mm, hvis jeg kunne gifte mig med Taco Bell. Uh-huh. Ej, det smager virkelig godt der. Åh, oh, for fanden mand. Blød mig i kæben. Eller hvis du kan kende mig. Blød mig i kæben. Nå, jeg er klar. Næste. Jeg elsker mad. Ja, også mig. Det her, det er det bedste ting igen. Dem her har vi købt 4 af. Ej, Doritos chipsene. Lavet til en tacoskal. Så er det sådan her. Det her er derfor, at Taco Bell er det bedste der. Yep. Er vi klar på det her? Taste test. 3, 2, 1. Ej. Min bil! Det var ikke så godt, det der. Det smager så fucking godt. Ja, hammer. Hver gang. Jeg skal bare til det til morgenmad. Mm, lort. Karo, det er den forkerte vej, det der. Vi er nået til aftensmad tid. Hvor skal vi hen og spise i dag, hva'? Tak og mad! Tada! Er der mad? Hvordan skal vi dele den der også? Vi skal have nogle standard tacos faktisk, men det smager stadig godt. Der var den her toasted cheddar. Og hvad er det her? Ej, det er godt. Ja, det er en toasted cheddar. Og den ser mega god ud. Det var lige lidt. Ja, det er lidt for vores. Nej, det er for meget. Den gror faktisk ikke for meget her. Ej, den er mega god.
sådan en gave. Det er min mini casquilla. Mini casquilla. Vil du smage? Ej, det smager godt der. Jeg har ikke lyst til at rafle det. Det er sådan nogle gange, så det ikke så lækkert ud, men det smager faktisk virkelig godt. Det er en burrito. Det er med ris og bønner, tror jeg, du er det, du er enig om. Det er lidt lille, hva'? Det skal jeg bare pikke noget af. Hvorfor? Ja. Ris og bønner, nej. Hvad smager du? Hvad lyder du? Ikke noget for mig. Crunch wrap. Supreme. Hvor er det bare lige fedt? Ej, det er virkelig for meget. Ja. Nu har jeg lyst til Doritos. Ikke noget, vi skal sætte casquilla mere. Det var vildt god, dem der. Det var vildt god aftensmad. Det er spike til stedet, så hvad er det? Spike? Er det vildt alkohol i? Det var sgu det, jeg skulle have her. Hvad er det? Alkohol. Nå. Du vil da få en øl? Ja, det bliver noget. Hvad vil du have? Super. Jeg tror, vi lukker af for i aften, fordi nu går der en mand bagved. Det er slet ikke kaldet. Det her, det var alt for vores videotimer i Taco Bell Heaven. Kan anbefale Taco Bell til alle, der ønsker det. Det er rigtig godt. Helt dejligt. Vi går på dem.